Hey guys, og velkommen til den her video. Denne mandag kommer jeg til at lave en makeup video, og det er simpelthen bare blevet efterspurgt så meget, om jeg ikke vil lave nogle flere makeup videoer, så det vil jeg selvfølgelig virkelig gerne. Jeg synes også, det er virkelig hyggeligt at lave. Så i dag, der skal vi prøve at lave et full face only using Kaya Cosmetics. Jeg har nemlig taget en masse sådan Kaya-produkter frem, som jeg har fundet. Og vi skal derfor prøve at kreere et fuldt look kun med det her brand. Hvis der er nogen, der ikke lige ved, hvad Kaya Cosmetics er, så er det altså et svensk makeup brand, Stockholm Base. Det blev grundlagt i 2018, og så er det lavet af Bianca Ingrosso, tror jeg, man siger hendes navn. Så det bliver spændende i dag, og vi skal blandt andet prøve deres nye concealer, som de lige er kommet ud med. De bliver altså lanceret søndag den 27. oktober, så dem skal vi også prøve i dag. Det er ikke alle produkter i en full glam makeup routine, jeg har for Kaya, men nu prøver vi os frem med det, som jeg har, og så lad os se, hvordan det går. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg i forvejen er rigtig glad for det her brand. Men jeg tænkte bare, at det kunne være en ret sjov video at lave til jer. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så jeg har lige skinprepped min hud og lagt et primer. Så det første, vi skal lægge, det er foundation. Og jeg har de her Dewy Drops Serum Foundation. De ser altså sådan her ud, og jeg har i to farver. Det er 30 Warm og 20 Warm. Jeg prøver mig lige. Det her, det er 30. Den tror jeg faktisk passer mig ret godt. Så 30 Warm. Det er altså første gang, jeg prøver den her Serum Foundation, skal det lige siges. Jeg kan godt lide, det er sådan en pipette, man skal sådan lægge den med. Det er meget smart. Derudover også har jeg lige fundet min Kaya børster frem, fordi det tænkte jeg også, jeg kunne bruge i den her video. Jeg har lidt forskellige, og den børste, som jeg faktisk altid bruger, det er den her. Det er hendes F14. Det er sådan en flat brush, og den er bare virkelig god til at blende sådan foundation ud, eller whatever. Og så har de sagt, at det er meget nice, hvis man lige sprayer sin børste med deres setting spray, inden man bruger den. Så det prøver vi lige. Det har jeg faktisk aldrig nogensinde gjort før. Okay. Altså indtil videre er det bare et perfekt color match. Jeg har lige sat lidt ekstra lys på i dagens anledning, så I virkelig kan fornemme. Og som jeg altid siger, så husk halsen med. Husk det her område. Vi gider ingen kant. Ej, virkelig flot. Altså indtil videre, jeg synes virkelig, at den ligger så flot på huden. Det hedder jo også en serum foundation, hvilket gør den sådan meget lightweighted og lækker. Wow, den er virkelig flot, synes jeg. Den er virkelig imponeret over. Ligger virkelig flot på huden. Man kan nærmest ikke føle, man har den på. Og så har den her mega flotte, sådan fugtig, dewy finish, som I kan se her, sådan på overvej den der glød. Nå, men virkelig sej. Så har jeg fået deres Wake Me Up Cream, og i starten var jeg sådan lidt, hvad er det? Men det er altså sådan en her lille paintpot, ligner det. Jeg tror, at det er meningen, at man skal påføre den under øjnene inden ens concealer, for virkelig sådan at gøre op med de mørke render. Og måske også lige for sådan at color correcte lidt, så det prøver vi lige. Jeg har lige duppet den her børste i, og det her, det er deres F22 Concealer Brush. Jeg har ikke puttet så meget på, fordi jeg tænker, at concealeren skal ind og gøre det meste. Men nu prøver vi lige at lægge på det ene øje, og så kan vi lige se, om der er en forskel. Jeg er lidt blå under øjnene i dag. Okay, nu har jeg bare lige lagt lidt. Kan man se forskel? Det synes jeg faktisk godt, man kan. Det er bare som om, at de lige bliver slettet, dem der erased. Det er som sagt deres Wake Me Up Cream, og den her, den er i farven Light to Medium. Så den ligger også lige her under øjnene, og lige lidt på øjenlåget. Ej, det ser faktisk også meget sejt ud. Hvis man egentlig også bare går efter sådan lidt no makeup makeup look, så kan man også bare bruge den her. Så er Wake Me Up Cream lagt. Så skal vi til deres concealer, og den er virkelig spændt på at prøve. Jeg har lige fået den ind ad døren. Det er deres Radiant Touch Concealer, og den launchede som sagt i går. Jeg har fået 30W og 20W. Det er de samme shade som de her to. Jeg prøver lige at bruge 30W. Det kan godt være, at de har lyset den lidt i forhold til farven. Ellers kan jeg jo altid bare lige bruge den anden. Når man åbner den, så ser den sådan her ud. Spændende. Ah! Så kommer det. Okay, nu er der kommet concealer ud. Og jeg tog lige et billede af, hvilke punkter man skal påføre den her på. Så jeg vil lige prøve at gå efter det her billede. Og så prøver vi lige noget nyt i dag. Okay, skal jeg lige se om den her. Ja, det er en meget pæn farve. Så bliver den heller ikke sådan alt for lys. Der er lagt en her og en her. Og på den anden side. Sådan her. Så skal vi lysne lidt op her og her. Og så lysner vi lige op i panden. Det der er med den her, det er, at man kan både dække sine render under øjnene, men man kan jo også påføre den steder, som ligesom skal highlightes lidt. Lige her på hagen, og så lige her under ens kindben. Så har jeg lagt det samme sted som på billedet. Og så vil jeg igen tage deres F22 Concealer Brush. Og så vil jeg bare lige blende det ud. Det der skulle være med den her concealer, det er, at den skulle være super let. Og have den her smooth, silky følelse på huden. Og så har jeg igen den her virkelig flotte finish. Wow. Okay, den blender sindssygt. Nogle gange så føler jeg, at concealer, det kan godt sådan sætte sig. Hvis nu jeg har lagt tre streger her i panden, så kunne det godt være lidt svært at blende væk på en måde. Men det synes jeg slet ikke, man kan se med den her. Men den skulle også være mega let, og det kan jeg virkelig skrive under på allerede.
allerede. Og så kan man jo altid bygge den op. Lige se, hvor flot den blender. Og hvor meget sådan, den allerede sådan lidt markerer min kindben, uden jeg overhovedet har lagt contour eller bronzer. Ej, virkelig flot. Jeg plejer heller aldrig nogensinde at lægge concealer her, men det er da mega pænt at gøre. Jeg ved ikke lige sådan, hvor meget man kan se på kameraet, men jeg kan virkelig se det sådan her i mit rigtige spejl i virkeligheden. Wow, jeg har aldrig lagt concealer her. Skulle det være, at jeg skulle begynde på det? Nå, så skal vi lige blende under øjnene ud. Den er virkelig let i det, og det elsker jeg den for. Og jeg blender den ligesom ud ved sådan lidt at dupe den. Det er vigtigt, at man ikke tværer sin makeup ud. Det har jeg også sagt mange gange før. Wow, jeg synes virkelig, den her er flot. Og den, jeg bruger, det er som sagt 30W, som også var det, jeg brugte min Dewy Drops Serum Foundation i. Så man kan godt bruge samme shade, både i foundation og concealer. For det er som om, at concealeren bare er en lille bitte, bitte tand lysere. Jeg kan ikke lide, når concealeren er sådan alt for lys. Fordi jeg kan godt lide, at man stadig har det der sådan lidt skin-like finish. Det overskydende, jeg har på min børste, det tager jeg lige sådan her på øjenlågene. Jeg tænker lige, at jeg tager den her 20W, som er shaden lyser. Der kom lidt meget. Ups. Jeg har lige taget lidt under øjnene her, fordi jeg føler lige i dag, skal jeg have lidt ekstra coverage. Ja, den er meget lysere, som I kan se. Nej, kom jeg til at tage for meget nu? Det er okay. Vi blender det bare lige lidt ud de andre steder også. Den her concealer, den har også en shade range på 12 shades. Helt ned fra 10 og op til 60. Både warm og cold. Så både varmtonet og koldtonet. Alt efter hvad man er. Jeg er for eksempel varmtonet. Eller jeg er måske sådan lidt neutral med mere hen til den varmtonede. Så har jeg lagt min concealer under øjnene. Og jeg tager lige mine fingre her og dupper. Og det er egentlig bare lige for at fjerne, hvis der skulle komme nogle penselstrøg eller noget. Så det her, det var egentlig the perfect base. Det var egentlig meget sådan, hvordan man lægger den perfekte base til, når man så skal i gang med alt det andet makeup. Og deres Radiant Touch Concealer kan man altså både bruge til at lysne op, og man kan også bruge det til at dække. Jeg synes i hvert fald, at den gjorde et virkelig godt arbejde, og jeg forstår virkelig godt, hvis den her den bliver mega populær. Men som sagt, nu er The Perfect Base færdig. Og nu vil jeg egentlig lægge cream contour, men jeg har ikke nogen cream contour for Kaja, så nu lægger vi lige makeup på en lidt anderledes måde. Så nu vil jeg egentlig pudre, der hvor jeg lige har brug for pudre. Jeg har bare ikke lige en pudre for Kaja, men jeg har den her Powder Puff for Kaja. Jeg kan godt lide at lægge min pudre sådan med sådan en her. Så nu sætter jeg det lige med en anden pudder, og så vender jeg tilbage. Så er mit ansigt sat med noget pudder, og jeg tænker lige, at jeg vil fugte mine læber, og jeg har den her mega lækre lip oil fra Kaja. Jeg tror faktisk, det var hendes summer edition, et eller andet limited edition. Men det er den her glimmer oil, og så kan mine læber lige hydreres lidt, inden jeg skal lave mine læber, som faktisk er det, jeg plejer at lave sådan til allersidst. Altså, jeg elsker hendes lip oil. Jeg har også nogle forskellige nogle, også med farver og sådan noget der. Jeg har i hvert fald været virkelig glad for den her også. Den er bare en virkelig flot farve, den her. Så har jeg lige fugtet mine læber, og nu skal vi til den her face palette, som jeg bruger så meget. Altså, jeg bruger den hver dag. Det er egentlig en face palette, som har 4 forskellige farver. Vi har bronzer, contour, blush og highlight. Så nu skal vi simpelthen lige få lidt kontrast i ansigtet. Og først så vil jeg bruge farven contour, som er den koldtonede brune farve. Og det er fordi, at man bruger koldtonet til at konturere. Og det er egentlig for at danne skygger i ansigtet. Så det her, det skal man ikke tænke på, som om man skal blive brun. Det er egentlig bare for at få lidt kontrast og få lidt skygger. Der, hvor jeg altid lægger min contour, det er for eksempel lige her ved kindbenet, og det er egentlig bare for at indramme det. Hvis du ikke ved, hvor dit kindben er, så plejer det at være oppe her fra det øverste af øret, og så egentlig ned mod munden. Men det er vigtigt, at vi ikke tager det hele vejen ned til munden. Det er kun lige sådan heroppe. Og så kan jeg også godt lide at tage lidt sådan her op i min tinding, og sådan videre op i panden. Og det gør vi også lige på den anden side. Så kan jeg også godt lide at tage her, det vil sige sådan lige ved mit øjenlåg, og så sådan op mod tindingen, fordi det giver virkelig sådan et facelift. Hvis I ikke har prøvet det endnu, så prøv det seriøst, fordi det er virkelig flot. Og så vil jeg bare lige konturere min kæbe, og bare lige lidt ned af min hals. Og så tager jeg også bare lige lidt på siden af næsen her, og lige lidt under. Den børste, jeg by the way brugte, det var deres F06. Ah, jeg har også dem her. Jeg har sådan nogle cream blushes, som også er virkelig flotte. Til kinderne, så elsker jeg sådan en Dusty Rose farve. Og den her, den hedder vitterligt Dusty Rose. Det er sådan en blush stick, så den vil jeg også lige prøve at lægge på. Det er faktisk lidt lang tid siden, jeg har brugt den, men jeg gør egentlig bare sådan her. Og det er vigtigt, at man altid påfører ens blush heroppe på kinden, og ikke sådan her midt nede på kinden. Fordi ved at du gør det heroppe, det gør bare, at det løfter dit ansigt helt ekstremt meget. Okay, jeg bruger lige deres F13. Det er sådan lidt en buffer brush. Og så buffer jeg det lige ind, og jeg arbejder det også lige lidt op mod min tinding. Ej, den er bare virkelig flot og naturlig. Jeg sætter lige min blush med en puderblush, og det er igen fra den her face palette, som jeg er så vild med at bruge. Og den her blush, altså, det er den flotteste blush. Jeg bruger den altid. Der er sådan lidt shimmer i den, og så er den bare utrolig pigmenteret. Jeg føler virkelig blushes, de har svært ved at holde på huden, men den her, den holder seriøst en hel dag. Så det er også derfor, jeg virkelig godt lige kan lide at lægge sådan en cream blush
og så sådan pudderblush ovenpå. Det er bare som om, når man lægger blush, så giver det sådan lidt en naturlighed til make-up-looket. Og så kan jeg godt lide, lige med det sådan overskydende, jeg har på børsten her, bare lige lidt op i panden. Altså ikke, som man sådan overhovedet kan se det. Og så lige sådan lidt over næsetippen. Så ligner det lidt, at man har fået lidt sol. Så kunne jeg egentlig godt tænke mig at lægge lidt highlighter. Og der har jeg også den eneste highlighter, jeg har, det er den her i facepaletten. Og den vil jeg påføre steder, som godt lige må blive lysnet lidt op. Altså sådan højdepunkterne i ens ansigt. Jeg har lige fundet den her lille børste frem. Den hedder F23. Med highlighter, der er det sådan lidt, om man skal bruge en stor eller en lille børste. Men lige i dag bruger jeg en lille. Jeg har aldrig brugt den her før, så det bliver meget spændende. Men så kan man virkelig også gøre ens highlighter meget mere præcis. Vi dypper den lige i. Og så elsker jeg at putte highlighter heroppe på ens. Se allerede. Det øverste af ens kindben. Det vil sige, at man har contour, blush, highlight. I den rækkefølge. Ej, så flot. Så bevæger jeg den op under mit øjenbryn her. Og hvis man er rigtig fræk, så lægger jeg den også lige på øjenlåret. Det kan man jo også bare lige bruge den lidt som øjenskygge. Og det gør jeg også bare lige på den anden side. Så kan jeg godt lide lige at lægge lidt highlighter ned af næseryggen og lidt på næsetippen. Ikke for meget. Jeg ved godt, det er lidt en trend, det der med at lægge meget highlighter på næsen. Især for folk, der er sådan lidt mindre. Men please, gør det med måde. Altså selvfølgelig skal man bare gøre, hvad man har lyst til. Men nu giver jeg bare det i min råd til, hvad der ser allerbedst ud. Og det er bare less is more. Som I så, lagde jeg også bare lidt her op i panden. Og en lille smule her på min hage. Og så har jeg egentlig highlightet de steder, hvor jeg faktisk også har lagt den der concealer. Så vil jeg lige varme mit ansigt og min hals lidt op med noget bronzer. Jeg har to bronzers. Jeg har også den her fra Kaja. Men jeg tror lige, jeg prøver den her. Det er faktisk lang tid siden, at jeg har prøvet den. Det er deres Kaja Glow Bronzer. Og der bruger jeg igen deres F06 børste. Og så varmer jeg egentlig bare lidt op. Sådan blender den lidt sammen med blushen på en måde. Så bruger jeg den lige op i panden her. Og så bruger jeg den lige ned i min hals, fordi det skal man bare huske. Det er meget pænere at have en brunere hals end ansigt. Omvendt. Og så ligger jeg altså også lige lidt her, fordi jeg er lidt åben i den bluse, jeg har valgt at tage på. Det er bare så det hele matcher, og så det faktisk ser mere naturligt ud. Og fordi at jeg har en sleek hestehale i dag, så husker jeg også lige at tage det om bag ørerne. Jeg ved godt, det lyder lidt underligt, men man kan virkelig godt være meget hvid om bag ørerne, så med lidt bronzer hjælper det lige lidt. Ej, så flot. Wow, jeg er sådan obsessed. Prøv lige at overveje. Det ser virkelig flot ud, synes jeg. Jeg tager lige den her F23 børste igen. Og så tager jeg også min bronzer her på mit øjenlåg. Og her, der går jeg lidt med efter globelinjen. Så ligger man lige sådan en naturlig øjenskygge. Fordi nogle gange, hvis man lige glemmer sin øjenlåg, så kan det altså godt se lidt sådan bleg ud heroppe. Som om der mangler lige lidt. Amen, wow. Så skal jeg lave min øjenbryn. Og jeg ved faktisk ikke, om Kaja har lavet øjenbrynsprodukter. Men jeg har i hvert fald ikke nogen øjenbrynsprodukter fra Kaja. Så jeg vil lige få lavet min øjenbryn. Og så vender jeg tilbage. Så fik jeg lige øjenbryn i fjeset også. Jeg tænker lige, at jeg vil sætte mit ansigt med setting spray. Kaja har nogle setting spray, som jeg har været virkelig glad for. Hvor er de andre? Så vi har That Dewy Look. Så har vi That Extra Hour. Og så har vi That Extra Hydration. Og min yndlings, det har været That Extra Hydration. Jeg synes bare, det er vigtigt, at ens hud er fugtet. Og jeg føler, at ens makeup altid ligger virkelig flot, når man har en lækker fugtet hud. Så jeg kan virkelig godt lide at bruge den her. Den dufter seriøst så rart. Tada! Så skal det bare lige tørre lidt. Jeg synes virkelig, det er blevet flot. Prøv lige at overveje det her. Det er virkelig sådan glass skin. Altid efter man lige har lagt setting spray, så kan man godt blive lidt sådan dewy. Og jeg kan rigtig godt lide, når man altid er lidt mat under øjnene ligegyldigt ved. Så jeg tager altså altid lidt pudder, efter jeg har setting sprayet mit ansigt. Bare fordi, at ja, det synes jeg bare er flot. Så, og jeg har faktisk hørt, at når man lægger lip liner, så for at den skal holde bedre, så skal man tage lidt pudder i læbelinjen. Og jeg har faktisk testet det her af, og jeg synes faktisk, det virker. Så nu tager jeg lige lidt pudder, ikke på selve læben, men ligesom bare læbelinjen, der hvor jeg vil lægge min lip liner. Så, fordi nu skal vi i gang med at lægge lip liner. Jeg har nogle forskellige lip liner fra Kaja, som I kan se her. De her, de er altså meget sådan nude brune også her, men jeg kan faktisk ret godt lide, når der er lidt pink i læberne. En gang var jeg altid til de der sådan all nude læber, men det er faktisk gået lidt væk fra, så den lip liner, jeg har været virkelig glad for at bruge, det er den her, der hedder Pink Blossom. Så den skal vi også lægge i dag. Jeg kan godt lide de her lip liner, de er meget sådan blyantsagtige. Altså det ligner virkelig sådan en farveblyant, hvis man ikke vidste, det var en lip liner. Og den her lip liner, den er identisk med min egen læbefarve. Det er meget sjovt. Vi kan også sige, den er meget sådan everyday wear, bare lige for at touche ens læbelinje op, fordi min læbelinje kan godt blive sådan lidt hvid i det. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste. Så det er meget pænt, når den lige får lidt farve. Og det er virkelig svært at snakke samtidig. Så er der lagt lip liner, og så er det jo bare lige, hvad jeg skal lægge på læberne. Jeg har også nogle læbestifter, og jeg elsker seriøst emballagen på de her. De er så satisfying, fordi det er med sådan en magnetlukning. Ah, god lyd. Og de føles bare så bløde i det. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Så
totalt ASMR. Hvis I er til nude læber, så har Kaja virkelig mange flotte nude farver. Det vil jeg bare lige sige. Det er enten It Girl eller Showstopper, som jeg rigtig godt kan lide. I kan også se, de minder lidt om hinanden. Vi tager den her. Og det er deres Showstopper. Den bruger vi simpelthen i dag. Og de her læbestifter, de er også bare virkelig sådan fugtende-agtige. De er virkelig rare her på. Ej, altså, prøv lige at overveje nogle flotte læber. Sådan virkelig pænt, men samtidig også rigtig naturligt. Det elsker jeg. Så det sidste, vi mangler, det er mascara. Og jeg har en mascara fra Kaja, og det er deres Twist Me Up mascara. Jeg har ikke helt fundet ud af, fordi der er sådan en her top, hvor at der står Cute, Sassy, Edgy og Classy. Og som I kan se her, så kan man sådan dreje den her. Men jeg ved ikke, hvad det, om det gør noget. Eller om det bare sådan er for the look. Så i dag, der har jeg lyst til at være cute. Eller skulle jeg være sassy? Min kæreste kalder mig sassy. Nogle gange bliver jeg lidt sassy, så jeg sådan stopper med at være sassy. Og så bliver jeg cute i stedet for. Jeg kunne også være classy i dag. Vi sætter den på cute. Og så påfører vi den. Indtil videre er den sådan meget naturlig. Jeg har lidt sådan to forskellige præferencer til mascaras. Til hverdagsbrug, så kan jeg godt lide en, der bare ligesom farver vipperne. Det vil sige, at den gør vipperne sådan separeret og lange, og ikke sådan så klumpede. Og det synes jeg, den her er virkelig god til, som I kan se allerede. Nu har jeg bare lige taget to strøg på, men jeg føler, at den er god til at separere vipperne og give det her sådan naturlige look til vipperne. Og det kan jeg virkelig godt lide. I hvert fald her til hverdag. Der synes jeg bare, at det er det flotteste mascara-look, man kan have. Ej, det er da virkelig flot. Nu kan man virkelig se forskel på ens øjne, når man har mascara på, og når man ikke har mascara på. Ej, den er virkelig flot. Giver god længde. Pænt. Så skal vi bare lige have det andet øje. Ej, den er virkelig god, den her mascara. Det føler jeg bare, at jeg har sagt om alle produkterne. Men I kan jo se resultatet lige her. Så. Ej, det blev da flot, hva'? Nu er vi simpelthen færdige. Jeg er blevet så tilfreds med resultatet. Jeg synes virkelig, virkelig, at det er flot. Så det var egentlig my full face, almost, med Kaja Cosmetics. Der er en grund til, at jeg rigtig godt kan lide Kaja. Jeg har også snakket om det mange gange før. Og der vil selvfølgelig også lige være et link til Kaja nede i beskrivelseboksen. Og så husk, at deres concealer, de er lige netop udkommet. Så hvis du går og mangler en god concealer, så synes jeg da helt klart, at du skal tjekke dem her ud. Jeg er i hvert fald virkelig overrasket over dem, og det skulle ikke lige undre mig, hvis de her det bliver virkelig populære og bliver et af Kaja's Star Products. Og apropos den her serum foundation, den var seriøst også så flot. Altså hvis du også mangler en serum, et eller andet foundation til hverdag, så kan jeg virkelig også anbefale den her. Og noget af det, som jeg også elsker ved Kaja, det er helt klart den her face palette. Altså virkelig, du kan lave det flotteste look og på ingen tid med den her. Og alle de her produkter er jo mega nemt bare lige at have med i tasken også. Og med det sagt, så deres børster. Som sagt, jeg bruger den her F14 hver dag. Det er den bedste foundation børste, jeg nogensinde har brugt. Og jeg har altså brugt mange efterhånden. Men jeg elsker de her børster, og jeg synes, de er så flotte med det her sådan silver hardware. Det er bare virkelig, virkelig flot og sådan pænt på et makeup bord også. Jeg føler faktisk også, at der er ret mange piger, der mangler gode makeup børster. Som om, så har man bare sådan en eller anden mega gammel en, der ikke rigtig virker så godt. Men altså virkelig noget, der er det key til en god makeup, det er også bare at have de rigtige børster. Så de her børster kan jeg virkelig anbefale. Jeg brugte også den her concealer brush i dag, og det var deres F22. Den kan jeg faktisk også virkelig anbefale til at påføre den her concealer med. Fordi jeg føler, der er ret mange, der undervurderer sådan noget med børster og sådan noget i ens makeup. Da min veninde Laura havde fødselsdag, så vidste jeg, at hun manglede virkelig makeup børster, så der gav jeg hende i gave, at hun kunne gå ind og vælge tre valgfrie Kaja makeup børster, fordi at I could recommend. Og hun er også bare virkelig glad for dem. Det har virkelig været en game changer i hendes makeup. Så ja, altså virkelig anbefaling til de her mega gode, flotte børster også. Det skulle jeg bare lige ud med. Så ja, nu er jeg egentlig klar til dagen. Det jeg skal i dag, det er, at jeg har en frokostaftale, og så skal jeg bare arbejde lidt og hygge mig. Og måske ses med mine veninder til sidst i aften. Men jeg håber, at alle jer, der har efterspurgt makeup videoer, følte jer tilfredsstillet af denne. Husk at like den her video, hvis du godt kan lide den, og vil have flere makeup videoer på den her kanal. Og I må gerne skrive ned i kommentaren, hvad I godt kunne tænke at se. Og derudover så har jeg ikke andet at sige, end at hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Kaja, så vil jeg som tak like din kommentar. Husk at abonnere på min kanal, husk der er link til Kaja i beskrivelseboksen, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidige videoer. Hej hej!